365. Endnu en seriebil. Og i dag har vi fået besøg af Kasper med en Golf 3'er VR6 Turbo godkendt med 350 heste. Og Kasper, vil du lige kort præsentere dig selv? Ja, hej. Jamen, jeg hedder Kasper. Jeg er pladesmed til daglig. Så min hobby, det er jo den her. Ja, og den her, altså det er jo en vanvittig Golf 3'er, der er bygget. Den er sindssygt gennemført. Så har vi lige bukket os ned for at høre lidt om fælgene og størrelse på dæk og sådan lidt forskelligt. Og Kasper, hvad for nogle fælge har du valgt til den her bil, og hvad dækstørrelse ruller du med? Jamen, jeg har bare valgt Classics OZ Superliga. Ja. Det er jo faktisk fordi, de har en god indpresning, så de store bremser kan være der. Det er der ikke så mange af dem, der kan være i, så det er derfor, jeg har valgt de fælge faktisk. Okay, og så nu siger du store bremser. Hvad er det så, der er monteret på den bil her? Ja, men foran her, der er det bremser fra en V10 Touareg 6-stemplet. Ja, okay. Og så er det skiver fra en Golf 4 R32, og så med et adaptersæt fra Epotec. Okay, og det er også det bagpå? Er det også fra en Nej, det er så fra en Porsche 996. Okay. Så det er et 4-stemplet bagpå. Men den har ikke nogen håndbremsfunktion. Okay. Så der er jo to stempler, eller ikke to stempler. To kaliber bagpå, en til håndbrems og en til den primære brems. Okay. Og jeg vil lige understrege, at det hele er godkendt på den her. Ja. Så der er ikke så meget hokus pokus. Det er et rigtig lækkert setup. Både fælge og kaliber og skiver er super fedt. Så er vi kommet om til fronten. Og udover, nu er vi jo rigtig tæt på. Nu skinner solen ikke så meget, mens du kaster solbrillerne af. Jeg kan lige godt sige med samme. Der er ikke en fejl på lakken nogen steder på den bil her. Og nu ved jeg, Kasper, han var meget MC over der. Og mindst var der 10 fluer, der begået selvmord på vej herop. Fra Lolland op til os. Og de blev altså lynhurtigt poleret af, så det er bare en bil, der bare står snorlig. Fronten, lygterne, hvad er det for noget? Jamen, det er det der Hella-opsætning. Ja. De hedder bare Hella, double dual, tror jeg nok, det hedder. Med en kappe, og så to lygter. Det er så glas, i stedet for plastik. Okay. Og så har den jo bare den emblemfri grill, og så det originale VR6 Highline logo i. Underløb, det er også den originale underløb, jeg har i. Og så har den så fået de her scoops, så der kan blæse lidt luft ind til lidt køling. Der bliver sgu lidt varmt derinde i. Den er lidt kompakt. Ja, ja, det skal vi se senere, når vi lige får åbnet motorrummet. Så skal I der med chaløjer, du. Og så er der vand til luft, køleren til intercooleren. Der. Så sidder der sådan en på underlæben. Nu ved jeg ikke rigtig helt, hvad jeg skal kalde den, men jeg ved godt, du har lavet den selv, ved jeg. Ja, jamen det er faktisk en, jeg har bukket selv, og så har jeg fået maleren til at male den. Det kom så lidt af, at jeg ville have en lidt anderledes underlæb. Men de fleste er jo i glasfiber. Så fandt jeg et sæt fra noget, der hed Kami, der havde den form der. Og så kopierede jeg det lidt. Ja, ja. Og så lavede nogle mål. Og så lavede jeg det ud fra der. Og så har jeg så bare bukket med et stykke 1,5 mm jern. Den er tilpas stilfuld, så den ikke har hverken saboteret den gamle underlæb, og det heller ikke har blevet måske lidt for meget vinge over det, ikke? Ja, det er også det. Så kom vi om til den gode bagende, den gode bag, eller hvad fanden vi nu kalder det. Det er det første, man lægger mærke til igen, når man lige tager brillerne af. Så, men den står bare og snorer lige den bil her. Der er ingenting at komme efter. Jeg synes, det er nok den flotteste Golf 3'er VR6'er, jeg har set de sidste 5 år i hvert fald, hvis ikke mere. Bagenden, er der noget specifikt på den af nogen slags, eller er det bare standard Golf 3 det hele? Ja, den er faktisk bare standard. Det eneste, der er lidt anderledes, det er, at den har fået de der Magic Color Black lygter på. Ja. Så når vi til udstødningen, som lyder ekstremt godt, i hvert fald i mine ører, og jeg ved ikke, hvor meget man kan få med på videoen, vi prøver i hvert fald, men den har du selv lavet, har bestået? Jamen, det er 3-tom i rustfri stål, jeg selv har tikket med de godkendte potter, som den er godkendt med katalysator, og forrøret er også tikket selv. Okay. Så det kommer til at passe det hele. Du er lidt en multikunstner inden for noget med lige at lime noget jern sammen, kan jeg høre. Ja, man bliver nødt til at lære sig det, så det kan blive lækkert. Ja,
Cool. Det næste, vi skal se, nu så jeg lige, da du åbner bagagerummet før, og vi godt lige kigge ned i, for der ligger der lidt, en lille smule anlæg. Ja, der er der en lille smule. Kan vi få lov til at se, hvad der er i? Det må vi gerne. Så er der er åbnet til herlighederne. Der sidder noget basskasse, Earthquake, men 12-tommer sub-kasse, så sidder der noget, er det også Earthquake forstærker? Ja, Earthquake TNT, men det er meget, meget gammelt anlæg. Jeg tror, det er nok 12 år gammelt. Men ved du hvad, jeg synes jo lige nøjagtigt, at sådan noget anlæg her passer til ældre biler. Ja, det passer lidt med tiden. Hvad dørhøjtaler og sådan noget, er det monteret tilsluttet den der, eller kun soppen, der trækker? Nej, men den der, det er kun til soppen, ja. Den 12-tommer. Så nedenunder... der er hemmelig. Der ligger en 4-kanals 2000 watt forstærker. Okay, som trækker dørhøjtaler og ja, hvad der er. Ja, diskanter og alt det. Yes. Men det er to komponentsæt for Pioneer. Okay. Så et sæt foran og et sæt bagved, som er bygget ind i de originale kabinetter. Det kan vi fandme lige. Det er godt bygget. Ja, og så er der afslutning fra bagagerummet, så skal vi jo om foran og kigge i motoren. Yes. Ja, der var faktisk en grund til, at jeg havde taget maske på. Fordi at, det er jo en Golf VR6'er, og den var jo tunet, og jeg tænkte, nej, det er ikke lovligt, og vi skal simpelthen være rent James Bond. Så mens vi bevæger os om af, så får jeg at vide, at den maske kan jeg roligt tage, fordi hele motoren er faktisk godkendt. Så Kasper, det må vi lige have nærmere forklaring på. Ja. Jamen som sagt, den er jo godkendt med det store turbosæt. Ja. Som man siger. 350 heste. Yes. Den lyder også meget potent, når den flytter sig. Ja. Så alt hvad der ses i motorrummet er lovligt og godkendt. Selv filteret, som der nok er nogen, der vil stille spørgsmål til. Den er simpelthen godkendt med åben luftfilter. Åben luftfilter og turbo og... Selv størrelsen på trykrørene er skrevet i papirerne. Okay. Det er noget med, at det foregår i Tyskland. Ja. Man kører... Ham, der har hjulpet mig med det, det er en, der hedder John, der har noget, der hedder Jotuning. Ja. Han har papirer på de maskiner her. Okay. Så laver man en aftale med ham, og så laver man sættet, som det nu skal laves. Det vil sige, du får nogle specifikationer på de her ting, det skal det overholde, og så bygger man det ud fra det. Lige præcis. Der skal være den rigtige dyser i, den rigtige turbo, den rigtige kat og alle de ting der. Så når du kommer ned i Tyskland på det her TOV-værksted, så bliver den bare gået igennem. Er det nu rigtigt, det der er oplyst? Er der de rigtige ting? Sidder det rigtigt? Gør det rigtigt? De flueknæpper bare helt lortet. Fuldstændig. Godkendt luftfilter. Simpelthen skrevet papirerne. Du siger, at rørtykkelsen på rørene her, de er også skrevet papirerne. Lige præcis. Så har du, hvilken turbo kører den med nu? Den godkendte turbo her? Det er en Garrett GT35. Okay. Cool. Er den godkendt med? Ja. Så har du pimpet lidt op med nogle blå slanger og lidt, lige for at give det lidt ekstra spark i motorrummet. Ja, lige for at lige komme lidt spil i det. Ja, og så har du simpelthen fået lakeret trykrørene i samme farve som... Yes, trykrør, vand til luftindsåkugler. Ja. Og indtuningen, og til tomgangsmotoren også. Kommende projekter, har du noget, du sådan siger, det kunne godt tænke mig, det kan være lige fra en stikker på sideruden til, der skal gøres sådan rent, eller har du nogle ting, du kunne tænke dig? Jeg har overvejet lidt at få en anden gearstang i, hvor den kommer lidt højere op, så den kører lidt tættere i gearne. Hvad kan du fortælle lidt om det? Jamen, jeg har fået bygget sådan en Crave gearkasse, en speciel Crave gearkasse, så den har både selve helt gearkittet i og spærret i for Crave, og så alle lejer og shimser og alt hvad der hører til er jo nyt i. Så er den jo så lidt højere gearet i første gearet, og så ligger gearne lidt tættere, så det bare kører derudad. Gearkasse, der er noget med, du købte den jo, hvad gav du for gearkassen med kittet og Helmut Vind? Jamen jeg har fået lavet den over flere gange, men selve gearkittet for Crave, det har jeg givet 28.000 for. Ja, og det var inden England kan melde sig ud af EU, så nu er der også noget 12 og moms og fragt på, og det bliver meget dyrt. Ja, lige præcis. Ja. Så hvor længe har du egentlig haft bilen? Jeg har haft den siden 10. 10 det 2010. Er 13 år? Ja. Så du har købt den, da du var 20. Et sjovt spørgsmål. Hvornår holdt du op med at tælle? Hvor tænkte du, nu gider jeg ikke lægge sammen mere. Nu tænker jeg, nu har den ramt et andet beløb, og siger, en halv million, nu glemmer vi bare hele måden ved den. Hvad har du brugt på den? Sådan et overslag, bare sådan lynhurtigt. Hvad har du troet, du har brugt på den? Det passer nok meget godt, jeg har brugt en halv mil. Jeg tror faktisk, jeg står og kigger på Danmarks dyreste Golf VR6'er. Det er meget dyrt, sådan noget. That's a wrap. Næste gang vi ses, så ses vi inde i kabinen på bilen. Så kom vi indenfor i Golf VR6'eren. Det er nok 10 år siden, jeg sidder sådan en her. Jeg synes jo, den holder 100.
Og den er pæn herinde. Den er, det er pæn kabine, det er sort dørsider, det er en lys himmel. Det er sort øjne, eller sort, hvad hedder det, solskærm. Ja. Og den er faktisk ret lækker. Du har ikke gjort noget ved den her, sådan uger, du har formalet håndtag, kan jeg se det forskelligt? Det eneste, jeg faktisk har gjort, det er, der kommer jeg 32 grad i. Ja. Og så har jeg formalet de her, ja. Og håndtagene, og låsene, og dyserne hænger. Nu kan de godt nok ikke se urskiverne, men er den født med de lyse urskiver? Ja. Urskiverne er født lyse. Jeg har bare givet dem de der kromringe. Okay. Hvad undervogn sidder der på den? Der sidder en KW B1 gevindundervogn på. Ja. Og, og sænket, hvad er vi dernede i? 60? Pas, så det ser pænt ud. Okay. Der er ikke mål efter, det skal bare så godt ud. Altså, det eneste, der er, det er, at den er sådan, så der er de 50 cm fra vejen af op til lygten, så den er lovlig. Ja. Jeg vil sige, nu sidder jeg i den. Den ligger sådan rimelig kontant. Nu har du altid haft interesse for for biler. Hvad har du haft? Det var det din første bil det her, eller? Nej, min første bil var faktisk. Så du rullede vinduerne op. Var faktisk en Golf 2. Ja. En Golf 2. Jeps. Og den havde du et par år eller hvad? Eller? Ja, tog 3 år, tror jeg, jeg havde den. Det var min første bil. Okay, og Golf 2, var det bare en 1,6 diesel, eller hvad var det for noget? Nej, det var faktisk bare en almindelig 1,8, sådan 90 hestes. Ja. Så byggede jeg lidt om, ikke noget vildt. Dengang vidste man jo ikke så meget. En hverdagsbil, jeg kører på arbejde i, det var en Skoda Rapid. Ja, okay. Så. Men altså, der er også meget sjov den her. Så siger du, har en Honda Civic. Ja. Den ved jeg, der har været med i noget LOC-musikvideo. Lige præcis. Så skal den med. Hvad, kan du huske, hvad nummeret hed? Det var den, der hed Los Lyrif, mener den hedder. Okay. Ind og tjekke LOC's video ud, så kan man se Kaspers Honda Civic race rundt på sådan en grusstadion med nogle flag ud i vinduerne og noget. Ja, lige præcis. Tjek det ud. Har du altid haft interesse for biler, eller startede du også med som os andre med knaller og skrue lidt? Og... Det startede... Jo, jeg har også haft... Jo, lige siden man har været 14, har man jo kørt på knaller og tunet dem også. Ja, ja. Jeg har faktisk stadig min gamle Yamaha 4-gear. Okay, ja, det er jo fandme en halv milliard snart, der står der. Ja, men som sagt, jeg kommer jo faktisk nærmest kun til de der store træffe efterhånden, fordi politiet, de views og MC. Ja, det ved vi, at de går meget op i forskellige ting og sager. Ja. Det er blevet sådan, og det er desværre nok, vi må nok indse, at det er nok kommet for at blive i hvert fald. Det skal vi nok, jeg tror ikke, der kommer til der. Man kan håbe, de kan rykke lidt på det, men jeg tror altså ikke, man kommer til at flytte, man kan nok ikke flytte bjerge. Hvor mange timer mere vil du skyde på, du har brugt på den bil her? Den her? Ja. Ja, det... Er det er flere tusind timer? Det må det nok være. Ja. Det går ikke så meget ud, meget brugt. Bare man synes, at det, man får lavet, bliver lækkert. Ja, det må vi sige. Man bliver tilfreds med det. Det har du klaret meget godt, synes jeg. Hvis jeg skal stemme, så synes jeg, det er overgodkendt, vil jeg sige. Ja, tak. Jeg vil heller aldrig nogensinde kunne have råd til at gøre den, sådan som jeg har gjort den dag, hvis jeg skulle betale mig fra det. Nej, altså det, så er det blevet dyrt jo, fordi arbejdstimerne er lige så dyrt som selve bilen jo. Ja. Ikke, og stumperne nærmest, det er bare dobbelt op jo. Ja, lige præcis. Så er der stumper for 250.000, ja, så er der nok også arbejdsløn for 250.000. Det er højst sandsynligt, ja. Der er tryk på. Er der sindssygt, der er tryk på, mand. Hvad går den fra 0 til 100? Eller? Jeg har faktisk ikke fået målt det. Men jeg ved, når jeg kører ned på Holbyen der, så er min bedste tid, det har været 13,5. På en quarter mile? Ja. Ja. Og så når den at køre 189 km i timen. Okay. Så tænker jeg, okay. Jeg vil sige, det er nok den hurtigste og hisseste Golf 3, jeg nogensinde har været ude at køre i det. Det er nok den her. Og der skal en del til at slå dem. Den her i hvert fald. Hun er nærmest trænet i det.
Der er smæk på, så gav kameraet op. Det ville ikke mere. Jamen, så fik vi egentlig fremvist Kaspers sindssyge flotte Golf VR6'er og 1280 kilo, 53 heste. Godkendt, jeg kan love dig for, da jeg var ved at miste underhylderne derude, så den kan altså godt flytte sig. Det vil sige. Så tak fordi du kiggede forbi. Det var en fornøjelse. Ja, og jeg håber selvfølgelig, vi kommer til at se den til på træf her i løbet af sommeren. Det er jo et unikum inden for Golf VR6. Så hvis I ser ham derude, går og hilser på ham, får ham til at vise bilen og lige lyden af den. Den kan altså godt noget. Husk at pleje at sige på kanalen, golf er ikke noget, man spiller. Det er noget, man kører.